kører vi. Ja. Hej Søren. Hej. Mit navn er Søren Vivon Klinsmann. Jeg går på det her læse- og stavekursen. Jeg er 38 år. Normalt så er det jo ikke sådan et kursus for voksne, men jeg er en af de få voksne, der godt vil træde frem i verden og fortælle om mit lille problem eller store problem, som at læse og stave. Skide godt, Søren. Man kan sige, at dengang jeg startede det her, det var min arbejdsplads, der gav mig lov til at have det her en gang om ugen, hvor jeg er blevet mere bevidst om at skal stave. Måske tage det lidt mere roligt, når jeg skal stave, i stedet for at bare jagte det igennem. Jeg har haft svært ved det, men jeg synes faktisk, at jeg er blevet rigtig god til det, eller bedre til det, at jeg tager det sådan lidt med ro, når jeg skal stave. Man må godt fægte med arme og hoved og ben, når man skal stave. Jeg har lært af min lærer. Det må man gerne. Du er bare skide god. Så for mig er det er en sjov måde at skal stave og læse på, i stedet for at det skal være sur pligt. Ja. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Jeg glæder mig til hver tirsdag, hvis man skal lave det her. Og så er det ikke så, det er ikke så surt at skal stave og læse. Jeg synes, det er helt sjovt. Jeg synes også, det er rigtig sjovt at læse om dig. Jo, tak. Jeg bliver så lækkesulten hver gang med alle de opskrifter, vi læser. Ja, det er klart, at med mit erhverv, så er det mig, vi læser meget mad og gør meget mad, når vi skal læse. Fordi det er også nogle, jeg kan. Men der er også nogle, jeg ikke er så god til, så det er jeg blevet bedre til. Og for eksempel, når jeg skal bestille varer, så går jeg ned nu, og så før jeg tænkte, der jabber jeg bare igennem og prøver sådan at lære de her ord. Ja, tager der tid til det. Ja. Ja. I stedet for bare at skynde sig, så man ikke kan læse det. Og jeg får stadigvæk nogle gange sådan lige ret i ørerne, hvis jeg ikke gør det rigtigt af en lærer. Ja. Så er det også fint, men der er også nogen, der ikke har vidst, at jeg går på det her kursus, selvom jeg har offentligt fortalt det. Så der er mange, der faktisk siger, at jeg bliver bedre til at stave. Ja, skide godt. Så det er for mig, det er fantastisk. Ja. Også at jeg har haft en arbejdsgiver, der har givet mig lov til det. Ja. Både tiden og selvfølgelig også har betalt det. Det er selvfølgelig en god glæde, men hvis jeg skulle have nogle barn eller noget, så ville jeg, at det var nogle penge, jeg godt ville. Ja. Fedt. Ja. Så på en skala fra 1 til 10, hvad har du så for ud af det her? 11. 11? Ja. Ej, det er fantastisk. Særligt når man er voksen, så kan det godt være for nogen være et tabu, skal stille sig frem, men det er jeg ligeglad med. Mm. Jeg er ligeglad med, at mange af alle dem, jeg kender, de vil jeg har så haft svært ved at stave og læse. Så det synes de ikke er noget problem, men det er det. Det kan godt være flovt, at skal fortælle, at man ikke kan stille. Mm. Det kan jeg jo sige til alle, der har svært ved at stave og læse, skal gøre det her. Super. Tak, Søren. Det var så lidt.